Da jeg startede min egen rejse, jeg var 34, mod et bedre selvværd, der opdagede jeg egentlig, hvor ødelagt mit fundament var. Det, som vi skal stå på hele livet. Måden jeg så på, hvem jeg var, hvad jeg var værd. Hvor ødelagt det var. Og en af de måder, det kom til udtryk på i min adfærd, var, at jeg havde et overdrevet tilpasningsevne. Da jeg fandt ud af, at det kom fra, da jeg var barn, om at mit ønske om at passe ind var så stort, fordi jeg følte, at jeg var så anderledes på grund af min angst, gjorde at jeg skilte mig ud. Min tics på grund af min Tourette gjorde, at jeg skilte mig ud. Min ADHD gjorde, at jeg skilte mig ud. Og som barn, så ønskede man jo bare at passe ind. Men det gjorde jeg. Jeg havde en tendens til at overdrive den måde, som jeg prøvede at tilpasse mig på. Og det gjorde, at jeg tabte mig selv igennem årene. Jeg turde ikke at se min mening. Jeg er bange for, at jeg skulle blive misforstået. Jeg analyserede, hvad jeg sagde i mange omgangskredse, for at være sikker på, at det jeg sagde, det er ikke blevet misforstået. Og det jeg sagde, det var forkert. Fordi jeg ikke ønskede at blive set, eller ja, altså blive set på den måde, som jeg flygtede fra. Og det gør altså bare, at man til sidst, så bliver det bare en helt automatiseret adfærd, som bliver normalt for en, uden at man opdager det. Og det gjorde, at jeg i så mange år undertrykte min egen behov. Jeg tabte mig selv. Jeg følte mig så meget utilstrækkelig. Jeg følte mig så lille. Fordi jeg ikke turde at sige det, jeg tænkte på. Jeg troede ikke på mig selv. Jeg troede, at det, jeg sagde, det var utroværdigt. Og det reflekterede så tilbage til mit dårlige selvværd. Fordi at jeg troede på, at jeg var utroværdig. Og det her med, at vores adfærd, når man har et lavt selvværd, det kan komme til udtryk på rigtig mange måder. Og da jeg selv blev coach, og jeg begyndte at arbejde og coache andre, der lagde jeg mærke til det samme mønster. Hvis du ikke kan stille dig op og snakke til kamera, bare dig alene, fordi du føler, det er forkert, det du føler, det er ubehageligt, så er du nødt til at være sårbar og reflektere over, hvad betyder det egentlig? Fordi dit selvværd, altså det fundament, du skal stå på hele dit liv. Hvis du ikke synes eller tror på, at du er noget værd, hvis du ikke tror på, at du fortjener ting her i livet, så skal det fikses. Og det skal være nu. Fordi livet er for kort til det. Og ofte så er det bare så begrænsede overbevisninger, som gør, at vi holder os selv tilbage. Men vi er også nødt til at forstå, at man er også nødt til at forstå, at man skal nødt til at være autentisk. Og det kan gå ondt. Og det er vi mennesker ikke programmeret til. Vi er programmeret til at flygte fra det, vi synes er ubehageligt. Men det gør ikke noget godt for os. Så da jeg selv blev coach, og jeg begyndte at konstruere nogle redskaber til selv at opdage mere om mig selv, og hvor dybt mit lave selvværd det egentlig det var, jamen så kunne jeg så begynde at vente om. Og det er det, mange af de ting jeg selv har gjort
for at hver dag forbedre mit selvværd. Er også det, jeg lærer videre til mine klienter. For jeg kan se det samme adfærdsmønster, det går igen. Så ja. Nå, det var lige et lille sårbart indblik, men det er det handler om. Der er så mange, som ubevidst går og mangler den indsigt. Og ikke har det godt indeni. Og det skal vi have gjort noget ved. Vi skal vende bordet om. Og så skal vi få folk til at få det godt. Alle sammen. Vi ses. Pas på dig selv.